Bagsæderne består af sæder, der kan justeres uafhængigt. Alt efter hvilken version der vælges, kan pladserne i siden udstyres med opvarmede sæder. Der er mulighed for manuelt at slå sæderne ned og op ved hjælp af et håndtag, der er placeret på hvert sæde. I versionen med 7 sæder er der 2 sæder i den tredje række, der kan foldes ned i gulvet. De giver dig mulighed for let at få plads til 2 ekstra passagerer. Du får adgang ved at løfte håndtaget på sædet på anden række fremad. Når du er kommet på plads på sædet på tredje række, trækker du i sædet på anden række for at sætte det tilbage på plads, i det du sørger for, at sædet er låst korrekt fast på plads. Det elektriske opløsningssystem muliggør, at bagsæderne på anden og tredje række foldes ned, så der opstår et fladt gulv. Så tilpasningen af lastkapaciteten er hurtig og nem. Mens køretøjet er stoppet, de bageste sikkerhedsseler ikke er spændt, og de forreste nakkestøtter er nede. Kommandoen gives fra tastaturet i bagagerummet eller fra multifunktionsdisplayet. Vælg det sæde eller den gruppe af sæder, du vil folde ned, og bekræft. Når bagsæderne alle er foldet ned i gulvet, er der et helt fladt lastområde med en kapacitet på 2040 kubikdecimeter.